Hej og velkommen til denne nye kanal. Det er den her. Det skal det selvfølgelig. I denne kanal vil vi gerne... Jeg vil gerne... Hvad var det nu, jeg ville sige? Hej. Til jer, der ikke har set min kanal, for den er også helt ny. Gider I? Så derfor vil jeg faktisk gerne ikke sige, at vi tager godt imod min nye kanal, og det er den her. Og så... Kæft, man glemmer hurtigt, hvad man skal sige. Jeg hedder Lauke, og denne kanal hedder Lauke Pedersen. Farvel. Så kan vi gå op i gang med det her hus. Håber I vil følge mig. Bye. Falsk.